Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til Fra Skrot til Slot. Jeg beklager, det har været lang tid uden en episode, men grundet meget skolearbejde og desværre også en del sygdom fra min side, så har det ikke været muligt for mig at kunne lave nogle uploads. Men der, jeg er tilbage nu, og som I kan se, jeg lod jeg det for ja, 3 uger siden, må det næsten være. 2 nye hold, og på det her hold kan I så se, kalder han Nuklu, som jeg har forklaret jer lidt om tidligere her på kanalen, at han er en af mine yndlingsspillere i spillet. Rundt om ham så har vi blandt andet Podolski og en stjerneangriber i Burak Yilmaz med utrolig høj pace, utrolig god physical, så jeg tænker, han må simpelthen være en stjerneangriber. Og vi skal bare i gang med det her hold, fordi det ser fuldstændig fantastisk ud. Og i første kamp kommer vi op mod ja, et middelmodigt Bundesliga hold med nogle ikke så hurtige spillere, men desværre så spiller man stadigvæk godt kan frygte. Hører man The German ude på højre kanten, og en stabil målmand i Weidenfeller. Og han lagde også fint pres fra starten af, Junusovic, men han sparker sig forbi på kampens første, eller ja, den første chance i kampen. Men 20 minutter spillet, vi får et frispark, og I ved jo godt, hvad der sker, nemlig det her. Kalder han Noglu, banker den ind, eller banker. Han ligger stille og roligt ind over muren, og så er vi altså foran 1-0. Første frispark i kampen, selvfølgelig sparker han den ind med 95 frispark. Og så kan I se her, Burak Yilmaz, lynhammerne hurtigt. Men ikke en kynisk afslutter lige frem, i hvert fald ikke med venstre benet. Vi kommer frem til endnu flere chancer, men tvivlsomt offensivt spiller Lars Bender. Han er ikke den, der skal score målene. Det er blandt andet Kalle Hanuklu, som desværre ikke vinder hovedstødstuelen. Men Arangiz, som kommer frem til bolden efter lidt læk. Er han manden? Nej, heller ikke. Lars Bender og Arangiz, de skal nok blive lidt mere tilbage. Og så skal de bare overlade spillet til ham her, Kalle Hanuklu. For han er lynhamrende offensiv. Det ved jeg ikke, om det giver mening. Han er i hvert fald offensiv. Utrolig stærk derop, og her kan I se, igen, han kreerer spillet, finder Arangiz, men han lægger den videre til Vargas i sidste ende her. Og I ved, hvad Vargas, han kan levere 4-star skills, derfor kan vi lave et lille scoop turn. Hans effektive driblinger kommer frem til venstre benet, og så slåser han den en kort hjørne 3-0, og Vargas fortsætter hans målform. Og endnu en mulighed, Burak Yilmaz, helt fri, sparker på inderkanten overliggeren. Igen, ikke en mest kynisk afslutte, som jeg havde håbet på, men en mand, jeg ved, der kan afslutte, det er ham her, Lukas Podolski sparker på stolpen. Et utroligt godt langskud, men desværre ingen debutmål til verden. Podolski eller Yilmaz, men det kan man så sige, Kalle Hanuklu. Han leverede 2 mål, og vidste også, nej ikke det sidste, men 2 gode mål af Kalle Hanuklu, blandt andet et frispark, som primært var det, jeg købte ham for. Så I kan se, formen fortsætter, og jeg synes bare, vi skal komme ind og kigge på det andet hold, som vi også har lavet. Fordi der blev lavet en del ændringer, da vi efterhånden havde skrabet en del coins sammen. Så I kan se, det her hold, det blev ændret på i offensiven. Og herover der er så ændret primært over det hele. I kan se, der er noget Schalke med Fährmann og så videre nede i forsvaret, Matip. Og så oppe i offensiven, blandt andet en Alex Oxlade-Chamberlain, som jeg så meget frem til. Men det var altså ikke så meget Chamberlain, vi skulle se frem til. Først kan I kigge på modstanderholdet. Og hvis I synes, du virker bekendt, det her hold, så er det altså fordi, at Matt SD Gamer, han lavede en video omkring holdet for cirka en måned siden. Så kan I nok regne ud, hvor lang tid siden det er, jeg har sidst har lavet den her video. Men I kan se ham her, det er altså en mand, I skal holde øje med. Lanzini med utrolig fikse driblinger inde i det lille felt nærmest. Kommer frem til en afslutning, men den bliver pillet. Men igen, dropper lige en forsvarsspiller, utrolig høj dribling. Bliver på fødderne, finder Urichet med en fin aflevering i dybden. Og Urichet scorer nok en gang for klubben. Han er kynisk afslutter begge ben stort set hurtigt, stærk og 4-star skill, som vi ved, vi kan lide. Og vi går også til pause med en 1-0-føring. Man kan se, statsene var i vores favør, men der var ikke sket så meget første halvleg. Så vi presser på i anden halvleg, men først så var det altså ham, der kommer frem til en chance med Corona. Men en fin redning af Fährmann i målet. En af vores mange Schalke-spillere i den her klub. Og så nyd det her. Hurtige kombinationer fra Sjern til Lanzini til Chamberlain tilbage til Lanzini. Som altså sparker den lidt heldigt ind, men vi tager alle mål med. Gode kombinationer. Og de der 2-0 mål, det var ikke nok. Igen Lanzini kreer spillet ud til Victor Moses med lidt lag. Første gang indlægget ind til vores igen farlige Urichet, der lægger mål ind på stribe. Han kan hætte, han kan skyde, og i det her tilfælde hætter han bolden ind. Og det var nok for min modstander, der altså trykker start. Går ud af kampen, rage quitter. Og vi får endnu en gang en sejr. I kan se 4 i træk i den her division. Jeg ved ikke lige, hvad det blev til den anden. Men formen er i hvert fald god for begge hold. Jeg tænkte, ja, der var kun spillet en time, og det her hold var reelt set ikke træt. Så jeg tænkte, vi springer selvfølgelig bare i gang med kamp nummer 3. Og anden gang i træk, vi bruger det her hold. Og I kan se, Lanzini, han er hurtig. Han er dribblet stærk. Men jeg kan godt afsløre, den her kamp er det ikke Lanzini, I skal holde øje med. Her kan I se, at hans hold er altså fuldt Liga BVA-hold. Men jeg tror, han har 3 lånspillere. Rakitic, Busquets og Griezmann. Så en offensiv, der i hvert fald er farlig. Men vi har ham her, Chamberlain, bumstærk. I hans anden kamp, han leverede ikke så meget i første kamp, men i anden kamp lidt bedre, men en der lige outshined Chamberlain i den her kamp, det er altså manden her, vores tyske ven.
Emre Can, et utroligt godt langskud, og jeg kan godt afsløre, at han var slet ikke færdig her i Rosé igennem. Ligger den ind, og nok en gang, den tyske maskine på midtbanen. Han kan offensivt, han kan defensivt, men især i den her kamp beviser noget offensivt. Så med to mål er Emre Can følger mig ret sikker, men inden pausen, så kommer der et drønende langskud fra Ansu Pette, som bragte ham lidt tilbage i kampen. Og jeg havde ikke haft så mange skud på det tidspunkt i kampen, men han får et langt skud ud af ingenting. Og så tænker han, så går vi til pause på en 2-1'er. Men der havde Lanzini andre tanker i hovedet. En fin dribling og en endnu fin aflevering. Og den afslutning der kan ikke beskrive sin flyvende hollænder. Så ja, jeg beskrev den faktisk alligevel. Tvivlsom målmandsspil, men Origier på måltavlen nok en gang. Og ja, lidt alternativ måde at score på. Jeg havde tænkt, at han ville flygte til den, men en flyvende hollænder klæder jeg nu heller ikke over. Og med den alternative scoring af Origier, så gik vi altså til halvleg med tre skud, eller med to skud, tre mål, effektivitet på højeste plan, men vi fortsætter selvfølgelig anden halvleg. Origier, to gode skillmål, sætter forsvaret af, og en afslutning i fjerneste hjørne, lukker reelt set kampen på det tidspunkt, tænker jeg, fordi nu er der spillet cirka 50 minutter, vi får med tre mål, og vores offensiv kører rigtig, rigtig godt. Men så går han lige pludselig ind, 86. minut, jeg tænker stadigvæk, kampen er jo lukket, men så begynder hans offensiv lige pludselig at vise sig positivt, og min defensiv begynder stille og roligt falde fra hinanden. Så han får den første reducering med Griezmann med 3 minutter igen, cirka 4 minutter igen. Men jeg mister så bolden, og så kommer hans venstre bak Trimalonus og bliver til Messi ud af ingenting, og den sparker han altså kynisk ind. Og nu er jeg lige pludselig kun foran med 1. Så på det tidspunkt frygter jeg for, hvad der kan ske, men heldigvis så sker der ikke noget. I tænkte nok lige, at jeg vil smide føringen fuldstændig, men vi holder den hjem. Vi vinder 4-3, to mål af vores tyske ven Emre Can, og som I kan se, så får vi en titel oveni. 5 kampe i træk, hvor vi har vundet den her division. 4.000 coins ekstra. Ja tak. Så selvom det har været en episode med fuld sejr og reelt set nogle gode mål, så følte jeg bare ikke, at de her hold var gode nok. Jeg følte, hvis man kigger på det her hold med Burak Yilmaz og Podolski offensivt, de leverede ikke godt nok, fordi de ikke har de der skills, og Lukas Podolski har været en skills eller pace. Så det er to spillere, jeg nok ser udskiftet til næste episode. På det andet hold ved jeg ikke, om der kommer nogle ændringer, da de reelt set leverer okay. Men både Emre Can og Coquelin virker måske lidt defensiv, og jeg kunne godt tænke mig lidt mere offensiv midtbane. Selvom Emre Can jo har vist sig rimelig god offensiv med blandt andet et super godt langskud. Men ja, det ser vi på i næste episode. Det kan være, der kommer nogle nye spillere til. Det kan også være, det bliver som det er. Det finder I ud af i næste episode. Men i hvert fald så var det afslutningen på den her video, en episode, hvor vi får en titel igen. En episode, hvor vi dominerer, vi spiller godt, vi skruer nogle gode mål. Og en episode, hvor jeg endelig er tilbage. Så håber jeg virkelig, du har nydt episoden. Hvis du er glad for, at jeg er tilbage, eller bare kunne lide videoen, ser frem til den næste fra Skot til Slot. Eller hvilken video det nu bliver, det finder vi ud af. Så smid en stor thumbs up på videoen. Er du ny på kanalen, så tryk endelig abonner. Ellers så var det alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.